i Bjeffs sindssyge pakkekalender, hvor jeg åbner den her og bestemmer, hvor den skal placeres på min tierlist over, hvor dum jeres menneskehjul er. Lad os se, hvad du har fundet på i dag, rottefar. I don't want a lot for Christmas. All I want for Christmas is Er det her en gave eller en trussel? Det er julemusik, Olli. Det hører man i december. Ja, den tid, hvor hele menneskeheden kollektivt glemmer deres egen musiksmag og udskifter al musik med de samme 5 sange i et endeløst torturloop. Desværre giver det faktisk mening på en virkelig foruroligende måde. Spotify gætter på dit humør året rundt, og helt ærligt, det er måske heller ikke så svært at regne ud, når det er fredag, du lige har fået weekend, og du hører et techno-remix af Boogie-bjørnesangen 4 gange i streg. Men det smarte, eller uhyggelige, er, at Spotify lærer af det. Den tracker ikke bare, hvad du hører, men hvornår og hvordan, toneart, tempo, tidspunkt på dagen, alt bliver et datapunkt. Og så snart algoritmen lugter den mindste færd af december, så begynder den at stopfodre jer med julesangen. Og så ruller algoritmesnebolden for alvor, fordi når noget allerede er populært, tror systemet automatisk, at de fortjener at blive vist til endnu flere. Så de kendte sange bliver endnu mere kendte, og alt det andet bliver gemt væk i en digital kælder med Wham som fangevogter. Men Olli, det... Shh, Bjeff, vi har ikke tid. Der skal rankes. Julemusik. Effektiv hjernevask. En måned i streg. Det lyder som noget, jeg selv kunne have designet. Hey, Tia! Skriv i kommentaren, hvad du synes, Olli skal have i gave. Bjeff, Ja? hold kæft og gør det bedre i morgen.